Jeg vil beskrive min hverdag som meget alsidig. Nogle dage der sidder jeg og tager telefoner, andre dage der sidder jeg med kunder ved mit bord, og andre dage så er jeg ude på messer og står og snakker med mulige nye kunder. Så der sker noget nyt hele tiden. Jeg vil beskrive miljøet her i GF som uformelt. Der er plads til alle, om man er typen, der vil gå i habitjakke, eller typen, der vil gå i sweater. Der er ikke nogen forskel. Alle er velkomne her. Der er mange, der har den her forestilling om, at det er tungt papirarbejde, man sidder og laver, men den her kundekontakt gør, at hverdagen de varierer super meget, og det ansvar, der bliver pålagt en, ikke kun over for kunderne, men også over for kollegaerne. Jeg tror, det ville blive rigtig skræmmende, den her kundekontakt over for selve kunden, men det viser, at det er faktisk ingenting i det jo. Det er næsten det fedeste ved det, det er, at man får lov til at møde folk i øjenhøjde og sidde og snakke med dem og afhjælpe deres problemer og dække dem godt ind i fremtiden. Jeg vil beskrive min hverdag som meget spændende, og den kan til tider også godt være travl. Men man har mulighed for rigtig mange bolde i luften, og det kan jeg godt lide. Jeg er blevet overrasket over, hvordan vi er blevet taget imod herude, og vi er blevet sidestillet med de andre, der har været herude i længere tid. Så selvom vi er elever, der føler vi, at vi er på lige fod med de andre. Hvis du lige nu sidder og overvejer, om du skal søge stillingen som finanselev, så gør det. Kast dig ud i det.